Men Nick Ja, siger, jeg at den skal måske mig kommer dræbe på eller begge noget. sider. Okay, hvor er du henne? Du skal finde mig først. Er du indenfor? Ja. Skal jeg prøve eller bare hænge på? Ja. Ja, han er på begge sider. Nice. Fuck, den passer godt lige med vores ja, dør. Med skinnet, det er fucking godt. Okay, Asbjørn. Nu kommer jeg efter dig, din lille nævring. Find me if you can, you little bitch. Åh, det er smart. Hvis fordøren står ude. Du ved rigtig nok, du er dygtig, hva'? Du sidder godt. Oh, fuck. Og hey. Skal oh, med det her f- mål her. Skal med og farme alt muligt. Hvad siger Asbjørn? Wow, det er hot, dude. Sådan ligesom at skubbe sådan skidt ned under tæppet, eller hvad er det, hvor fanden? Skal vi ikke også, skal vi ikke, jeg skal du ikke bare craft jule til dem alle sammen? Skal jeg skide, eller hvad?